Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Hej og velkommen her til Smil TV, og jeg har fået æren i at interview eller lave det første interview på det nye Smil TV, fordi grund til det nyt Smil, et nyt Smil TV, det er fordi vi er flyttet her ned på Sønder Allé 33 her i Aarhus. Men og velkommen til jer, I er jo min første gæst af det nye sted. Tak. Og hvad hedder du? Jeg hedder Jens Lunde. Og hvad hedder du? Henrik Østergaard. Og I spiller jo i bandet Cream Machine. Er det et fedt band at spille i? Det er et fantastisk band at spille i. Det er en lille familie. Vi har været i gang i 10 år, og jeg tror nærmest, jeg har det sådan med de folk, jeg spiller sammen, eller de bandmedlemmer, der er. Det er lige så meget mine brødre som mine egne brødre. Det er virkelig blevet en familie, så det er rigtig fedt, ja. Jeg kan se, at der er kommet en mere til familien. Ja, vi har taget ungerne med. Ja. Hvad spiller du så, lille ven? Jamen, jeg har planer om, at hun skal spille bas ligesom Jens. Yeah. Men vi er ikke lige startet endnu. Nej. Hun hedder Karen. Ja. Karen, hvad har du at sige? Forhåbentlig ikke så meget, vel? Nej. Du spiller bas? Ja, jeg spiller bas og synger kor. Ja. Og du? Jeg spiller primært klaver. Ja. Og til alle Queen-eksperterne derude, så var der jo kun 4 musikere i Queen, og jeg er det 5. medlem i Queen Machine. Så jeg udfylder mange af de roller, som en fyr, der hed Spike Edney, gjorde for Queen. Han var ikke med på scenen, men det får jeg lov at være. Men jeg er sådan den 5. mand, der spiller primært klaver og også en masse guitar. Fedt. Jeg er også 5 i bandet. Ja. Er I ude at spille tit og sådan noget? Jamen, vi har sådan cirka spillet 50-55 koncerter sådan de sidste 10 år. Men sidste år, der tror jeg, vi var helt op på 60-70 stykker. Og det tror jeg også, vi kommer til at ramme i år cirka. Ja. Så ja, vi er ude sådan, ja, ret ofte. Det er i hvert fald blevet en stor del af ens liv, at man er væk i weekenderne. Det er det. Ja. Men bliver I så også genkendt på gaden og sådan noget? Jamen, der tror jeg, der er et hierarki i bandet. Vores forsanger, Bjarke, er nok ham, flest kender. Det er ham, der er på plakaten. Det er ham, der står forrest. Det er ham, der har mikrofonen. Jeg har oplevet det nogle få gange. Men jeg tror, jeg er den, der bliver mindst genkendt. Og det er kun fordi, jeg står om bagved. Det er jo ikke fordi, jeg er uinteressant. Vælger jeg at tro. Men det sker en gang imellem. Og du må også opleve det. Ikke så meget som Bjarke. Altså Bjarke, jeg har sådan en idé om, at han nogle gange har lidt svært ved at gemme, at han er forsanger i Queen Machine. Ikke fordi han vil gemme det, men altså nogle gange har man lidt lyst til bare at kunne sidde og spise en middag. Eller et eller andet. Der er det tit, at der er nogen lige, der siger, hey, jeg synes, det er fedt. Det er også til jeres koncert i Amager Bihu eller i Musikhuset i Aarhus. Det er tak for musikken. Og det er jo, folk er jo enormt behagelige, når de genkender os, og enormt sådan søde til at ikke sådan komme væltende ind. Så det er jo bare sjovt at blive genkendt. Men det er mest efter koncerter, hvis vi har været på en festival, for eksempel Smukfest, og vi har spillet torsdag, så dagen efter, så bliver vi genkendt. Men altså, ude i Aarhus, der er det ikke så tit, at jeg bliver ramt. Bliver du ikke tit genkendt som Tim Christensen? Jo, det har jeg oplevet et par gange, faktisk. Jo, det har jeg. Jeg har også en enkelt gang skrevet en autograf som Tim Christensen, fordi det var meget sent om aftenen, og han var så glad for, at han havde mødt Tim Christensen, så skrev jeg bare, ja, det var også dejligt at møde dig. Men ja, Tim Christensen mere end Jens Lunde fra Grease.
Så det vil sige, at vi står her med Tim Christensen. Præcis. Ja, ja. Jeg vil gerne have din autograf bagefter, Tim. Ja, det får du. Ja. Det er mega fedt. Tak. Ja, det er nogle fede sange, du har lavet. Ja. Hvad hedder det? Men I spiller jo, eller I hedder jo Cream Machine, som faktisk, altså... Det ligger jo lidt til, eller det ligger jo meget til navnet, at I spiller Queen musik, Queen nummer. Og hvad er det for en Queen sang I spiller allermest? Vi har vel aldrig spillet, nu har vi snart spillet 500 koncerter. Og vi har vel aldrig spillet en koncert, hvor vi ikke har spillet We Will Rock You. Vi har faktisk også nogle gange spillet den to gange. Fordi folk bare efterspørger den er så kendt. Ja. I Want to Break Free, Bohemian Rhapsody, We Are the Champions, Somebody to Love, er numre, som vi altid spiller. Og der er sikkert 3-4 mere, jeg lige har glemt her. Men der er sådan en pulje af mega hits, som man ikke kan undgå at spille. Hvis folk har købt en billet til at høre Queen-musik, så fortjener de også at få de der 10 største hits. Ja. Hvad yes, We Will Rock You, det er jo den der, we will rock you, at jeg synger ikke så godt. Det gjorde du meget fint. Okay. Okay. Men er den jeres yndlingssang at spille? Det tror jeg ikke, det er. Altså, det nummer er lidt specielt, fordi der kun er trommer og sang, så der spiller jeg faktisk næsten, eller vi spiller kun lige slutningen faktisk. Men det er jo et nummer, der virkelig får publikum med, og det er altid fedt. Så på den måde er det jo et virkelig godt nummer, fordi at alle folk ligesom er med i nummeret. Jeg tror, at et nummer som Bohemian Rhapsody eller We Are The Champions har lidt det samme fællesskabsfølelse, men måske lidt mere interessant at spille, fordi at der ligesom udvikler sig i nummeret, altså, hvor at We Will Rock You virkelig er en... Det bærer på det der samarbejde mellem publikum og så vores forsanger Bjarke. Vi har også aftalt i We Will Rock You, at vi skal lave den der klappebevægelse, som Queens publikum gjorde på Wembley. Ja. Og altså for at sige det lige ud, Jens og jeg, vi får ondt i armene. Ja. Så jeg hader faktisk at spille det nummer. Men vi er jo nødt til det, fordi det er så godt. Men det er kun fordi Bjarke, han synger det så godt, og Paolo spiller gode trommer. Men når man ikke får lov at spille på sin instrument, men bare skal stå med armen over hovedet i 3,5 minut, får man altså ondt i armen. Ja. Jeg var til, jeg vil lige indskyde her en historie for mig selv, at jeg var til X-Factor-finalen i Parken i København der. Og der opvarmeren, han fik os alle sammen til at synge We will rock you. Og så var det klap og stampen, og det lød enormt fedt i Parken. Ja. Det var helt vildt fedt. Ja. Så den sang betyder, hver gang jeg snakker om den sang, så kommer jeg i tanke om X-Factor finalen i Parken. Ja, og der var Super Bowl i nat i USA, og kan vide, om ikke også de har sunget den der i på et eller andet tidspunkt. Den er jo mere end bare en Queen-sang. Det er jo nærmest sportens nationalmelodi. Ja. Og så når man så har vundet, så synger man We Are The Champions. Så Queen er jo fantastisk, fordi de har skrevet så mange gode sange, og mange af dem er jo kendt i hele verden. Ja. Især fra sportsbegivenheder. Mm. Vil du sige noget, Karen? Jeg tror, hun siger, at jeg vil lige have nogle snacks. Ja. Jeg håber lige over at finde nogle snacks. Ja. Men så tager vi lige dig i mellemtiden. Hvor mange koncerter spiller I så? Jamen altså, som Henrik sagde, så er vi ramt lige omkring 500 i alt. Og vi spiller de der 50-70 koncerter om året. Og vi er begyndt at spille mere udland end spille i indland, kan man sige. Eller ikke mere, men vi har taget vores forår af i år til at spille i Europa. Mm. Så vi spiller i Tyskland og i Sverige og i Polen. Og så spiller vi også England, som jo så ikke er en del af Europa mere. Så det er jo endnu mere eksotisk, end det var for 2-3 dage siden. Og så i efteråret, der spillede vi i USA også 13 koncerter derovre. Så vi begyndte ligesom stille og roligt at brede det ud i verden. Men det er primært selvfølgelig i Danmark, vi spiller vores koncerter. Og der har vi i år, jeg tror vi rammer en 30 koncerter eller sådan noget. Sådan den stil der i Danmark. Så vi spiller sådan både Danmark og udlandet. Ja.
30 koncerter bare i lille Danmark. Bare lille det er Danmark. Vildt. Men hvis nu der sidder nogen derude, du skal lige komme lidt tættere på. Hvis nu der sidder nogen derude og vil finde jer, hvor finder man jer så? Jeg tror, vi har den bedste kontakt til vores publikum på Facebook. Vi er også på Instagram. Men hvis man hvis man søger efter Queen Machine på Facebook, så kan man se billeder og videoer og koncertplaner og alt det, vi ligesom smækker ud af billeder og video, det kommer derinde. Og der kan man også se, hvor vi spiller. Vi spiller for eksempel i Aarhus sidst i maj. Og vi spiller typisk i Aarhus en gang om året. Og som Jens sagde før, har vi også været på Sølund Festivalen, og vi har været på Skanderborg Festivalen. Vi skal ikke på Sølund i år, men vi skal på Skanderborg Smukfest i år. Men ja, vi spiller i hele Danmark, men altid en gang eller to her i Aarhus og omegnen. Ja. Der på Smukfest, giver du den så som Tim Christensen på scenen? Det kan jeg love dig. Jeg gør mit bedste. Jeg gør mit allerbedste. Nu spiller jeg jo godt nok guitar, jeg spiller bas, så det er lidt nogle forskellige ting, men jeg gør alt, hvad jeg overhovedet kan, for at give det lige så meget gas som Tim Christensen. Det kan være, du napper lige forsangerens mikrofon. Det kunne jeg ikke finde på, fordi Bjarke, han synger fantastisk, så ja. Det ville næsten være synd, hvis jeg skulle tage den. Så hvis I kommer på Smukfest 2020, så hold lige øje med en, der giver den måske som Tim Christensen. Lige præcis. Ja, præcis. Men ved I hvad, drenge? Det var bare alt. Jamen, tak fordi I måtte komme. Selv tak. Det var tak, fordi vi måtte være de første, der blev interviewet på TV Smils nye sted. Ja, i deres nye sted. Ja. Det var en selv tak. Det var en fornøjelse. Det er os, der takker, fordi I kom. Men, og tak til dig, Karen. Velbekomme. Men det var alt. Men ha' det godt, og vi ses. Ja, vi gør så. Ja, vi gør så. Og ha' det godt derude. Hej. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.